Jeg har strikket, efter jeg har slået op med hækkelnålen, så meget, så jeg tænker, at det her kan blive til en kant fra neden på en trøje. Så jeg strikker ligesom dobbelt højde af den kant. Så hvis jeg bukker den, så vil den få den passende bredde. Det jeg så gør nu, det er, at nu skal jeg så have samlet de masker op, der sidder hernede på den anden ende. Fordi jeg slog op med min hæklenål. Først så skal jeg travle min hæklede kant op. Så jeg hiver i tråden, løsner den, sådan så den bliver helt fri på den her måde. Og så kan man faktisk ligesom hive i hele den her tråd, man har hæklet. Og få dem alle sammen løsnet. Hvis ikke man kan lide at ligesom løsne dem på en gang, kan man tage en af gangen. Men det jeg så gør nu, det er, at jeg tager maskerne op på en pind, sætter dem på, så de vender den rigtige vej. Så er jeg dem alle sammen på. Og her med ligesom sådan et dobbelt stykke, så gør jeg det, at jeg lægger dem oven på hinanden. Nu ligger min pinde oven på hinanden, vrangside mod vrangside. Og nu skal jeg jo ligesom have strikket dem sammen, så jeg ligesom får min fine bukkede kant. Og det gør jeg ved at have en tredje pind. Skubber dem lige hen i enden af pinden. Så strikker jeg først den ene maske fra den forreste pind, og den næste maske, og ligesom strikker dem sammen og løfter af, så det er blevet til en maske. Jeg strikker en af hver. Og det gør jeg hele vejen hen. Så har jeg strikket alle masker sammen, så jeg nu kun har en række masker. Og det her vil jeg så kalde retsiden og strikke videre på min trøje. Men hvis jeg vender om, så vil I kunne se, at nu har jeg ligesom fået hæftet min dobbelte kant. På den måde har jeg altså lavet en kant, uden at jeg efterfølgende behøvede at sy den fast, som man måske før ville. Og man kan jo gøre meget med sådan en kant. Man kan jo lave en vrangkant, som ligger hernede, eller man kan lave en hulkant, hvor man strikker to ret sammen, slår om, så den ligesom bliver buet. Det bestemmer man jo selv.